Vi går videre til DR. Næste taler på scenen er Lasse Funder Andersen, som leder AI-løsninger hos DR Nyheder, og som står bag arbejdet med den nye tjeneste, der hedder DR.dk/mitvalg. Det står bag ved mig. Her har DR koblet flere AI-teknologier sammen, transkribering, klassificering, generativ AI for at omdanne P4-lyd til lokale valgnyheder. Og nu står manden klar, så behøver jeg sådan set ikke at sige mere. Byd velkommen til Lasse Funder Andersen. Tak for det. Tak for det. Jeg skal tale om DR.dk mit valg, og som sagt, så er jeg det, der hedder leder af AI-løsninger i DR Nyheder. Det vil sige, DR Nyheder det er mit fokus. Det er ret vigtigt at fortælle, at det her projekt det er noget, jeg har været med i, sammen med en masse andre, som ikke mindst i vores teknologiafdeling har ydet en kæmpe indsats for, at det her lykkes. Så det er lige en vigtig disclaimer. Baggrunden for det her, det er, at der var kommunal valg lidt tidligere i november. Og det, der i virkeligheden er en udfordring, det er, at der jo taler om ikke bare et, men 102 forskellige valg. Vi prøver ligesom at løse udfordringen ved at smøre det ud over alverdens platforme, vi har, når vi tæller sammen. Jo 11 radiokanaler, 2 tv-kanaler, en hjemmeside og et par streamingtjenester, og vi sender stort set døgnet rundt. Og det er jo vældig fint, men det betyder jo også, at der er ikke nogen mennesker, der er i stand til at følge alt det, vi laver. Så er der noget, der kan man sige hjælper os lidt måske. Det er, dels er der en viden, vi har om vores brugere. Vi ved, at når vi nærmer os et valg, så strømmer de ind på vores kandidattest, så vi ved, at der er en ret stor interesse for at følge noget, der har lige præcis med ens eget valg at gøre. Og så har vi også en ret stor hjælp i, at vi jo faktisk har 9 distrikter, som hver dag producerer en masse journalistik, og i en kommunalvalgkamp enormt meget journalistik om netop kommunalvalget. Og det bliver faktisk på en almindelig hverdag bliver det til 63 timers radioproduktion hver eneste dag. Og det er ligesom det, der er sådan, både motivationen og grundingredienserne til den tjeneste, vi valgte at lave, som hedder DR.dk mit valg. Og bare lynhurtigt til dem, der ikke har set det, jamen så betyder det, at man kan gå ind og finde sin kommune. Det kunne være Randers. Og så får man sådan et Randers feed, kan man sige, hvor at man i første omgang kan få sådan et overblik over, hvad er egentlig, kan man sige, temperaturen på valgkampen og dækningen af, hvad der foregår i Randers. Så kan man så også vælge en enkelt historie, og der kan man så vælge at lige læse en lidt mere uddybende forklaring. Men clouet i det her er faktisk, at vi på den her måde gør tilgængeligt det, som er gemt i utrolig mange timers radio, og som måske ikke lige var tænkt til, at man målrettet kunne finde det. Så kan man få en playliste her bagefter, og så høre, hvad var det egentlig, vi talte lige præcis om, når der var dårligt arbejdsklima i Randers byråd. Byrådet i Randers er notorisk kendt for at have et særdeles betændt samarbejdsklima. Så altså en tjeneste, som gør vores, kan man sige, det indhold, som vi har gjort os rigtig, rigtig meget umage med ude på 9 forskellige distrikter, det bliver ligesom præsenteret på en ny måde, som er målrettet mennesker i de enkelte kommuner. Og for os er det jo vildt det her med, fordi vi indtil videre sådan, i forhold til vores AI-indsats, har vi primært fokuseret på at lave interne værktøjer, som hjælper journalister og andre med at løse deres opgave. Nu har vi for første gang rigtig lavet et produkt, som bruger AI i forhold til noget, der rammer brugerne på den her måde. Og for os er det vildt det der med, at det er en ny måde at gøre indhold tilgængeligt på. Normalt så hører man en P4-flade om morgenen i forbifarten, når man kører i sin bil, eller hvis man har et arbejde, hvor man kan have en radio kørende, men man går ikke ind bagefter og ser det. Så det kan give vores indhold et længere liv, og så er det også en mulighed at målrette det til folk i enkelte kommuner, så vi ligesom segmenterer vores publikum op i kan man sige, 102 forskellige segmenter her. Og jamen, hvordan gør man så det her? Altså i virkeligheden er det jo en fortælling om, hvordan vi har taget noget radio, og så i en proces, hvor der indgår både AI, men nok så vigtigt også menneskelig indblanding. Hvordan kommer vi så hen til at kunne have sådan nogle små enheder med tekst og nogle playlister? Jamen altså, for ligesom at forstå det, så handler det måske om lige
at forstå den grundudfordring, vi et eller andet sted står overfor. En P4 morgenflade, den varer 4 timer, og er en blanding af alt muligt forskelligt. Det kunne være de her historier, og så er der øvrigt også en masse musik og andre ting og sager. Problemet er lidt sådan, som verden så ud indtil det her projekt, så den data, vi har til rådighed på sådan en P4-flade, det er der er en dato, hvornår det er sendt, og så er der sådan en helt generel beskrivelse af, at P4 Morgen København, det er en udsendelse, hvor du hver dag får det nyeste fra dit område. Der står altså ikke noget om hverken atomkraft eller vipse eller rundkørsler eller noget som helst, så vi er i virkeligheden blinde over for, hvad er det egentlig, der foregår i de udsendelser. Så det første skridt, vi har taget, og det har vi taget for noget tid siden, fordi at vi kan se, at det er rigtig, rigtig nyttigt, hvis vi tager de her radioflader og så transkriberer dem. Og AI-transkribering er blevet rigtig godt. Vi har lavet vores egen tjeneste, men det er en, der bygger på nogle kendte teknologier, men som snakker sammen med vores mediearkiv, det vil sige, når der ruller en radioudsendelse ind, fordi den er blevet til, jamen så bliver den også transkriberet lige så snart den er landet derinde. Så derfor ved vi altså, hvornår der bliver sagt hvad. Og når man har det, så kan man lave næste trin, som handler om, at man vil gerne have prøvet at have delt den her udsendelse op i segmenter. Så vi har transkriptionen som den vigtigste ingrediens. Så har vi også nok så vigtigt noget information om, hvornår er det, der bliver spillet musiknumre, som skiller tingene lidt ad. Og så har vi også lidt forskelligt metadata med, hvornår blev det sendt, og hvem er værterne, hvad hedder de, og sådan nogle ting der. Dem putter vi ind i en sprogmodel, som er blevet instrueret grundigt i, hvordan man skærer sådan en udsendelse i skiver. Og ud får vi så sådan en skiveskåret P4 morgenflade, hvor I kan se, de farverne betyder, at det ligesom er lidt forskellige typer af indhold. Der er en orange trafikmelding, der er nogle, hvad skal vi kalde dem, mørkegrønne musiknumre og nogle reklamer for os selv, der har en anden farve. Men så er der indimellem også ligesom dem, der måske har mest blivende værdi, dem vil vi gerne have identificeret. Altså de kapitler, der rent faktisk handler om noget substantielt, et interview eller noget andet, der har været i udsendelsen. Så trin 1, det er ligesom at finde ud af, hvad er der af bidder i de her 4 timer, som har en eller anden form for, kan man sige, kapitelkarakter, der handler om noget journalistisk relevant. Så hvert eneste af de kapitler her, dem tager vi så ind i et nyt trin, fordi vi vil gerne have dem mærket op med forskellige ting, der er nyttige i den her sammenhæng. Så vi tagger den. Vi beder en sprogmodel om at tagge den med de her forskellige ting og sager. Altså hvilken kommune handler det her om? Hvem er personerne, der er nævnt? Hvilke partier er ligesom i spil? Og også hvor meget er der relateret til kommunalvalget, får vi faktisk også en form for konfidensscore ud på. Vi vil gerne, i den her situation, vil vi gerne være sikre på, at vi præsenterer noget, der spiller en rolle i forhold til kommunalvalget. Når vi så har tagget alle de her kapitler, kan vi sige, så gør vi noget andet, som er et ret vigtigt step. Det er, at når man lytter sådan en 4 timer lang P4-flade, så vil man opleve, at man nok faktisk besøger den samme historie af flere gange. For eksempel så bliver Liberale Alliance interviewet i forhold til deres forslag om, at atomkraft skal være en ting. Så er der også en ekspert, der måske bliver interviewet en time senere, og så kan det være, at udsendelsen slutter af med, at man lige har samlet lidt holdninger ind hos borgerne. Og for at den her sprogmodel har så meget viden som overhovedet muligt til rådighed på en gang, så prøver vi at samle de her enkelte kapitler, der har med en historie at gøre, sådan at når den skal tage stilling til, hvad gør vi med det her, jamen så læser den, kan man sige, hele molevitten på en gang. Vi kan tit opleve i en radioflade, at man siger, ja, som vi hørte i nyhederne lidt tidligere, så et eller andet med atomkraft, og tit vil det være der, hvor, kan man sige, de meget sådan hardcore, faktuelle oplysninger er blevet givet, og det er vigtigt, at de kommer med i puljen, når vi skal bearbejde indholdet. Så vi samler, man kan sige, udsendelsen i de her bunker eller historiekomplekser, som vi endte med at kalde dem. Og når vi så har sådan et historiekompleks, jamen, så kan vi sige, okay, lad os kigge på de her bidder sammen. Et sprogmodel får nu opgaven om at prøve at skrive et udkast til, hvordan kunne det her så ende med at blive sådan et stykke indhold, som I så i starten. Og
Så kommer vi til det sidste, men meget, meget vigtige trin i den her proces. Og det er, at det her udkast skal igennem en redaktionel medarbejder, som læser det igennem og retter det og godkender det, inden det kan komme ud og blive et færdigt stykke indhold. I kan se det interface, vi fik bygget til lejligheden. Så herover kan man se, her er brutotruppen af kan man sige, indholdsbider, som maskinen har genereret for os i den her lange proces, jeg viste før. Og allerede her kan vi se, at der er en stavefejl i, hvordan en kandidat i, hvad var det, Slagelse Kommune er stavet. Og det understreger bare, at vi kan ikke rigtig gøre det her, uden at der bliver et tjek. Herude kan man allerede med det samme sige, at det her var ikke rigtig noget. Måske det der med P4 sender Superliga hele søndag eftermiddag, det var måske lige lovlig meget egen reklame, så den skal måske ikke med, så derfor kan vi smide den i skraldespanden med det samme. Og ellers så, hvis man vælger en, så kan man se, okay, nu skal jeg måske rette den her igennem. Vi har gjort meget ud af, at man får altså en byline på, når man går ind og er redaktør på det her. Det er vigtigt at signalere både for medarbejderne og også for brugerne, at der er et menneske bag beslutninger om at udgive det her stykke indhold. Og så er der ellers også mulighed for at rette i alle de tekststykker, der hører til indholdet. Og så er der også mulighed for, at man kan vælge at sige ja eller nej til de bidder fra selve det originale radioindhold, som kommer til at stå i playlisten. Det kan være, at man lige går ind og lytter og ser, om ramte den helt plet, eller skal der lige trimmes et par sekunder. Eller man kan vælge at sige, at okay, de der 4 nyhedsbidder i træk er måske lige 3 for mange, så vi slukker lige for nogle af dem. Og så er det altså først, når man er tilfreds med den redigering, at man trykker udgive, og så er det altså, at det havnede ude på forsiden og kan blive til et stykke indhold ala det her. Og det her er altså ikke et udgivet stykke indhold med stavefejlen, der er det oppe i navnet. Og sådan en konklusion på, jamen, hvordan det er gået. Altså, man kan sige, der er noget konklusion, vi ikke har lavet rigtigt endnu, men vi kan i hvert fald se, at det lykkedes os i løbet af sådan cirka 3 ugers valgkamp at udgive over 1000 historier, som i virkeligheden har genoplevet, kan man sige, 4.482 stykker P4 morgen og P4 eftermiddag, som ellers ville være, tror jeg, gået til i glemslen. Og så har vi nok så vigtigt fået en helt masse læring ud af det, og det er nok i virkeligheden det, der har været allervigtigst for os. Vi har lavet et rimelig komprimeret eksperiment med det her, som havde en begrænset tid, fordi det skulle passe til kommunalvalgkampen, og også var afgrænset i forhold til, at nu prøvede vi at fokusere ind på det geografiske og det at være relateret til et kommunalvalg. Nu skal vi evaluere på det og give os god tid til, hvordan skal man eventuelt bruge nogle af de her ting, vi lærte i det videre arbejde. Men det her er i hvert fald det, som vi foreløbig kan konkludere omkring det, vi endte med at kalde DRDK/mit valg. Ja. Tak for det, Lasse. Selv tak. Og al den her læring, som du så siger til sidst, I har fået ud af det, hvor skal den placeres nu? Hvad er de næste projekter, den her type personalisering kan bruges til i DR? Jamen det har vi ikke besluttet endnu. Altså vi er jo ikke blinde over for, at der er jo alt mulige spændende perspektiver i, at man netop lige pludselig kan se, at 4 timer radio ikke bare er en eller anden stor grød, som vi ikke ved noget om. Men det er virkelig også noget med at prøve at komme ordentligt ud i hjørnerne af vores egen organisation og opdage, hvad er det måske, der kan være nyttigt forskellige steder i huset. Så det er noget af det, vi skal prøve at kigge på. Men altså, vi har ikke besluttet... Der er ikke noget konkret. Nej, det kan jeg desværre ikke give jer. Okay. Og så kommer jeg til at tænke på det her med byline. Det lagde jeg nemlig også mærke til. Der var byline på alle artiklerne. Det var vigtigt for jer, det her med, at en journalist havde kigget det igennem, sender det afsted. Hvordan var den human in the loop-proces ligesom? Tog den pusten fra den her automatisering, eller kunne I godt få det flow til at fungere? Altså det er min oplevelse af, at det fungerede ret fint. Altså dels, det handler meget om, hvordan det værktøj, man laver, er det
smart, eller er det bøvlet at bruge? Og det lykkedes at lave et rigtig, rigtig fint lille CMS-værktøj, som ikke krævede specielt mange klik og betjene. Så har det været meget afgørende, at de mennesker, der sad og... Nå. Så må du tale lidt højt. Kan vi få en håndmark op? Yes. Værsgo. Tak for det. Nej, det vil jeg sige, det var, at de mennesker, som sad og skulle tjekke indholdet igennem, det var de samme mennesker, som havde siddet ude på de enkelte P4-regioner og været med til at producere selve radioudsendelsen. Det vil sige, at man var foran på research, man havde ligesom, kan man sige, de faktuelle ting på plads. Det var ikke nogen, der skulle lave en masse researcharbejde for at finde ud af, om det nu også var rigtigt. Og det betød, at vi sådan ret hurtigt kunne få løbet alle de her ting igennem. Men altså, vi kunne sige sådan noget med opslag. Hvordan er det nu, at hende der fra Sorøs efternavn egentlig staves? Altså transkriptionstjenester, de har meget kreative måder at skrive efternavn på, for eksempel. Ja. Så sådan nogle ting, det lå der jo i det. Men min oplevelse var, at der blev brugt sådan i størrelsesordenen en times tid-ish hver dag på hvert distrikt. Okay. Så det kan og sige, så det også omkring, fordi de havde den viden i forvejen, for det var min næste spørgsmål. Hvad siger journalister til bare at sidde og tjekke det der igennem og lige slå et efternavn op og sådan noget? Men hvis de har lavet historien før, så er det måske en lidt anden arbejdsproces. Jamen altså, vores oplevelse er i hvert fald, at der var mange, der var rigtig glade for, at det netop sure slid, de har lagt i at lave radioudsendelserne, at det faktisk får en chance for at få et nyt publikum, eller en chance mere ude på DR.dk. Så kan man sige, vi har stadigvæk også noget evaluering til gode at lave i forhold til den del af processen, men det er umiddelbart min oplevelse af, at vi er ikke blevet bestormet med journalister, der synes, det var en skrækkelig opgave, i hvert fald. Tusind tak for det. Lasse, giv en hånd. Lasse Funder Andersen. Selv tak.